Hvad så sådan? Velkommen tilbage til en ny video her på min kanal. Lige nu, der står jeg simpelthen ude på min efterskole. Og det er fordi, senere i dag, der skal jeg sammen med to venner herude fra til Aarhus. Grunden til, at vi skal til Aarhus, det er fordi, at vi har simpelthen vundet en konkurrence. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det, men der er lavet sådan et nyt trampolincenter i Aarhus, som hedder Rush Aarhus. Der kommer et lille videoklip ind over her, hvor I lige kan se, hvad det er til jer, der ikke ved, hvad det er. Det var så simpelthen det trampolincenter. Det var så dog et år i USA, tror jeg nok det er. Men der blev bygget et helt nyt op i Aarhus her. Det blev åbnet den 17. december. Det var lørdag i sidste weekend. Så ja, vi har vundet en konkurrence, hvor vi skal være op og være med i deres tv-reklame, som kommer i fjernsynet. Så det bliver mega fedt. Altså, vi elsker jo at springe, så det bliver bare mega sindssygt. Og så skal vi bare være med i tv af det. Det er jo en stor drøm, fordi jeg altid godt kunne tænke mig at være med i tv på en eller anden måde. Så det blev helt vildt fedt. Jeg har lige været til terminsprøve nu her i matematik, og det gik sådan okay, tror jeg. Men ja, nu der skal vi egentlig bare vente på, at vi skal afsted. Der var lige et par timer. Men ja, vi ses senere, når vi skal til afsted. Er du klar? Ja, ja. Klokken er lige nu 2, og det her det er Anton, og han skal med. Hvad det hedder, vi er klar, men for det, de kommer og henter os her klokken 2:30, tror jeg det var. Mm. Så ja, vi er lige ved at gøre os klar med alt det lort, vi skal have med. Vi har simpelthen været herinde i en god del timer nu her, og det er sindssygt værd med at sidde videre som svin. Så ja, men jeg kan sige så meget, at den der reklame, vi er med i, den kommer på TV2 her om ikke så længe. Jeg ved ikke lige hvornår, de skal jo lige have den klippet og sådan noget der, men den kommer ud på TV2. Så hvis I ser den anden, så kig efter mig og de andre drenge. Det kunne være mega fedt, men ja, vi skal være her en times tid mere, tror jeg. Måske en halvanden, og så skal vi... på en eller anden grillbar bagefter, og så skal vi ud på efterskolen igen. Så ja, det er egentlig bare, hvad der sker nu. Det kan være, at der lige kommer nogle flere optagelser, hvor vi springer eller et eller andet. Men ja,